Så skal vi lige være rundt. Så er vi snurret rundt. Det var fedt. Jeg har været ude at shoppe lidt. Ikke så meget. Bare lige lidt til husbehov der. Jeg har sådan nogle her, som jeg tænker, dem skal jeg prøve at se, om jeg kan bruge til at sætte. Og det er selvfølgelig ikke den billige løsning, fordi der er sikkert en, der er billigere, hvor jeg tager og gør det på en anden måde. Og den skal jeg lige have, have undersøgt lidt nærmere. Men det her, det er til de der akustiske paneler, eller akustiske plader, som skal bringe rum klangen ned. Så jeg køber afplugs til samme formål. Så også til billeder og den slags. Købte en dansk masse strips. Yes, strips. Og så har jeg købt den her. Den tænker jeg, den sætter vi bag på den der. Det tænker jeg, det bliver godt. Så nu går vi lige over og starter livestreamen. Eller livestream er det jo så ikke, det er bare en optagelse. Se, så går vi hen, så trykker vi på det.